leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. Over. Over.
Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastiske.
Fantastiske. Fantastiske. Række. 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 Bygning. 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 Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller.
videnskabsmand, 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 engel, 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 engel. Eksempel, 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 soldat, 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 soldat. Fremtid, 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 natur, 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 natur. Plante, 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 respekt, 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 respekt. Vil, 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 vil. Websted, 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 websted. Videnskabsmand, videnskabsmand, engel, engel, eksempel, eksempel, soldat, soldat. Fremtid, fremtid, natur, natur, plante, plante, respekt, respekt. Vild, vild, websted, websted, rose, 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 rose. Billet, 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 størrelse, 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 størrelse. Butiksindehaver, butiksindehaver, butiksindehaver,
Butiksindehaver. Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 Løbetur. Løbetur.
Løbetur. Løbetur. Sæbe. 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 Kage. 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 Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj.
Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Banan. Banan. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig.
snemand, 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 temperatur, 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 blive, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, kalender, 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 cyklus, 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 ærlig, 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 suppe, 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 tjener, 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 klassisk, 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 snemand, snemand, temperatur, temperatur, blive, blive, tro på, tro på, kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, ærlig, suppe, suppe, tjener, tjener, klassisk, klassisk, held, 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 løber, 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 regnfuld, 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 fabel, fabel, fabel,
Fabel. Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. Holde.
Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Hen. Hen. Indsamle. Indsamle. Æg.
Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel.
Grav. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Grav. Grav. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af.
I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vold. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vold. Vold. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. Allerede.
Allerede. Allerede. Passer. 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 Eksamen. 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 Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig.
Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad.
drikke, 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 betale, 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 betale. Lave om, lave om, lave om, lave om. Hun, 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 hun. Svigte, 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 svigte. Brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Stærk, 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 stærk. Drikke, drikke, betale, betale, lave om, lave om. Hun, hun. Svigte, svigte, brug for, brug for, bestille, bestille, butik, butik. Plads, plads. Stærk, stærk. Gul, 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 gul. Langsom, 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 langsom. Efly, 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 efly. Udenlandsk, udenlandsk, udenlandsk,
Udenlandsk. Lille. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lille. Lille. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. Hale.
Hale. Hale. Sammen. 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 Tabe. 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 Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt.
Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Sætte. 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 I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte.
Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. Internetside. Internetside.
Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. Klippe.
klippe, klippe, saks, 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 søge, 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 særlig, særlig, glinte, glinte, også, også, andet, andet, cirkel, cirkel, tegneserie, tegneserie, skjule, skjule, klippe, klippe, saks, saks, søge, søge, tikke, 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 betyder, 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 pas, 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 ensom, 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 feber, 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 medicin, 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 bestyrelse, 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 løbende, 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 ski, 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 digt, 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 tikke, tikke, betyder, betyder, pas,
Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad.
Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. Køretøj. Køretøj.
Køretøj. Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. Fraværende.
fraværende, fraværende, øm, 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 hals, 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 tandlæge, tandlæge, tre, tre, plakat, plakat, stof, stof, høre, høre, rådgive, rådgive, prøve, prøve, fraværende, fraværende, øm, øm, hals, hals,